hele det liv, der er heroppe med skavbord og glade mennesker om sommeren og sådan noget, det kan jeg ikke undre. Vi har vand på begge sider, og det er jo faktisk et smalt stykke, Skagen ligger på. Så der er et specielt lys heroppe. Plus så har vi jo så også 20% flere solskinstimer, end man har i resten af Danmark. Og det er jo værd at tage med. Koller Hotel Skagen er egentlig bygget som det, der i sin tid hed Hotel Skagen i 1968, som jo lå på det tidspunkt noget uden for byen i forhold til, hvad vi gør i dag, men som man fandt havde en rigtig attraktiv beliggenhed ude midt i naturen. Så i 1996 der blev hotellet købt af Color Line, eller den samme mand, som ejer Color Line. Efter den tid, jamen, så har man renoveret og udbygget flere gange. Man byggede den her havestue på, som vi sidder i nu, i slutningen af 90'erne. I 2001 byggede man 24 store lejligheder, hvor man kan have 6 personer boende. Og man har så i 2002, der renoverede man fællesområderne her. Og så inden for de sidste 3 år har vi renoveret alle værelserne her. Med trip-trap-møbler og i en mere skandinavisk stil, kan man sige. Så der er sket noget hvert år. Jeg synes, man spiser fint her. Jamen, vi har jo et menukort, der ligesom er bredt, så der er jo en del at vælge mellem, både à la carte, men også sammensatte menuer. Vi bruger en del fisk heroppe i Skagen, og især herude på hotellet er vi meget bevidste om, hvad vi har med at gøre. Jeg synes, det er vigtigt at få nogle af alle de her lokale råvarer ind over, både i form af fisk, men også grønt. Den her rokkevinge, vi skal tilberede i dag, er landet i Hirtshals. Det er begrænset, hvor meget fisk, der egentlig bliver landet tilbage heroppe i Skagen. Men der er stadigvæk en del, der kommer ind. Den skal vi have, og så skal vi have stegt lidt shiitake-svampe. Så får vi lidt rabarberkompot til, lidt blancheret forsløg, og så bliver det pyntet af med lidt østersskum, østers hollandaise, og så får vi lidt vilde urter, som vi har plukket ud på heden herude. Alle vores fællesområder, vores restaurant, vores selskabslokaler, konferencelokaler og det hele, de har navn efter de gamle Skagen-malere. Vi har vores à la carte restaurant, som hedder Holger Drachmann. Vi har den store konferencesal derinde, som hedder Krøyer. Vi har vores fællesområder i gangarealer og sådan noget, har vi udsmykket med navneskilte fra gamle fiskekutter, som vi har fået lov at købe eller få sådan gennem tiderne. Og lige sådan også nogle af de redskaber, man har brugt til rigning af fiskekutter. Og vi har jo en 5-6 meget, meget store billeder. Blandt andet her i havestuen har vi et af vores Skagen-kunstner Axel Lind. Og det er en nulevende Skagen-kunstner. Han er 103 år gammel. Og vi har så været så privilegerede, at vi har fået lov at låne en hel del af hans billeder. Og især nogle af de store marinemalerier, han har lavet igennem tiderne. Så har vi vores ristede shiitake-svampe her, som vi lige har sorteret af i en lille smule smør. Og til dem har vi vores rustikke rabarber, som vi har kogt møre i lidt vand og lidt sukker. Vores nyrestegte rokkevinge. Så har jeg hakket lidt skalotteløg til vores lille østers hollandaise. Der er kommet lidt hakket kogl i. Så pynter vi den af med lidt friske urter. Så har vi lidt hønsegræs. Det er alt sammen noget, som vi går ud og plukker herude. Som vi har til at gro ude på heden herude. Og lidt vild syre.
Værsgo. Og du skal have sådan en ansigtsbehandling? Ja. Man kan booke wellnessophold her, hvor man har ophold med middag og det hele inkluderet, og hvor man så har 1,5 times behandling. Det bliver dejligt. Det glæder jeg mig til. Det var godt. For mig at se, så er Skagen jo et fantastisk sted, fordi det både har naturen og kulturen og gåture i området her og gå, enten herude på heden eller ude ved grenen eller noget, og så ind og få en kop kaffe eller kakao et eller andet sted bagefter. Det synes jeg må være en stor oplevelse, og det er det for mange. Det ved vi jo, at naturen heroppe, og lyset ikke mindst. Altså lyset er jo fantastisk i Skagen.